Altså, vi er i underholdningsbranchen. Helt klart en holdningsverden, vil jeg sige. Jeg prøver på en eller anden måde at gøre det her til en fest. Nogen tror jo, man skal bare være glad. Man skal bare blive glad og smile kunst. Det tror jeg ikke på. Hvis man bare er i det for at købe og sælge og lave nogle hurtige penge, så synes jeg, det er meget usympatisk. Når der kommer nogen ind i galleriet og siger, at vi gerne vil se på en god investering, så anbefaler jeg at henvende sig til Nordea. Og så er det måske sjovere at have værdipapirer hængende på væggen, i stedet for at have pengene stående i banken. Nogle gange kan man faktisk frygte for, at galleristerne i Kødbyen i København mest af alt har lyst til at feje flæsket på hinanden. For hvad er god kunst og god stil, og er det okay eller ikke at betragte kunst som en investering? Meningerne er delte, men en enkelt ting er man 100% enige om. Skal man have succes i branchen, så skal man være vild med kunst. Hvor mange af jer har været herinde før? Sommerferien banker på døren, og for kursisterne på kunsthistorikeren Christina Wilsons AUF-hold er sæsonen ved at være slut. Men altså, don't do this, når I er alene på gallerierne. Men på kontorerne i Kødbyens gallerier arbejder galleristerne stadig på højtryk. Bo vi over. Efterårets og vinterens udstillinger og messer skal planlægges, og den første af dem er den københavnske messe Chart. Først og fremmest var vi bare en gruppe gallerister, der satte sig omkring et bord og blev enige om, vi savner en topkvalificeret kunstmesse i København. Vi skal komme ud i den store verden, og vi skal invitere internationale gæster til byen. Det skal være værd at rejse til København. Morten Poulsen har allerede succes med det udenlandske kunstmarked, og med kunder som blandt andre Leonardo DiCaprio spiller prisen ingen rolle. Jeg sender ham oplægget på billedet, og så bliver det bare, I'll take it, my people contact yours. Sådan. Og når Morten inviterer til åbning af en udstilling, så kommer der både supermodeller og Hollywood-stjerner som Helena Christensen og Patricia Arquette forbi. Det er faktisk fordi Helena købte et Jean-Pierre-værk, som hun var hende i New York. Patricia, som kommer her, har var også her til middag i september, som gør det fantastisk menneske, som er helt exceptionelt meget nede på jorden der, ikke? Du kan ikke mærke på hende, da hun lige har fået en Oscar. Det mærker du sgu ikke. Men selvom Morten Poulsen har succes i USA, så bliver han ikke inviteret med til den københavnske messe. Det bliver kollegaen Christian Andersen til gengæld. Organisationen siger jo selv, at de har inviteret de mest internationale gallerier med. Mest internationalt orienterede gallerier med. Jeg er ret sikker på, at alle de der samlere, der er her og køber deres kunst her hos mig, mener jo selvfølgelig, at jeg er kvalificeret til at være der, og jeg tror da også, at DiCaprio synes, at jeg burde være på Chart. Vil det lykkes gallerierne på den københavnske messe at trække de udenlandske samlere til byen? Hvordan går det, når Morten Poulsen tager til Miami med sine kunstnere, og dukker Patricia Arquette og Helena Christensen op, når han holder her middag i galleriet? Kig med og få svar, når vi over 8 afsnit inviterer dig til at blive vild med kunst.